Hej folkens, og velkommen til min allerførste Swift video tutorial, hvor vi skal lære at lave en slide out menu, en forholdsvis simpel form for slide out menu. For at de her videoer ikke bliver alt for lange, så vil jeg gå flux i gang. Jeg bruger til det her projekt Xcode version 6.4, og projektet vil være opdelt i groft set to dele. Den første del vil være, hvor jeg bruger interface builder, og jeg bygger alle komponenterne, det vil sige være selve layoutet osv. Den sidste del vil så være, at selve Swift-klasserne, jeg hooker dem op og skriver koden der. Så jeg starter med at lave en US application, single view application, kalder min for slide out menu. I kan kalde jeres for lige præcis det, jeg har lyst til. Og den smider vi på skrivebordet. Skide godt. Der har vi allerede en, men det er fint. Okay, så har vi vores application. Vi har flux i gang. Herinde der bygger vi det vi skal have, og jeg håber I undervejs kan se mening med det, ellers så skal jeg nok komme med nogle kommentarer selvfølgelig. Jeg starter med et view. Scroller ned i bunden i vores komponentliste her, og så smider vi et view ind. Vi skal lige reducere størrelsen lidt, det vil gerne have en højde på 80. Alright, vi skifter også lige farven for at gøre det lidt mere hyggeligt at se på, eller hvad man skal sige. Super. Alright. Så skal vi give den nogle constraints, og vi starter med at give dem her. Tryk hernede. Unclick constraint to margins. Vi skal have en top og en right constraint. Så vil jeg gerne have den højde den har, og vi vil gerne have en equal width to superview. Men det vil vi alligevel ikke helt. Vi vil gerne have, at den er lidt mindre, faktisk kun 80%. Så vi klikker på det her view, trykker på Size Inspector, går ned og finder vores constraint equal width, trykker Edit, og siger 0,8. Sådan der. Den brokker sig stadig lidt, men det er okay. Vi går ned og trykker på den her TIE Fighter trekant hernede. Vi skal lige markere. Sådan der. Og trykker Update Frames. Sådan der. Så har vi det, der hedder et unambiguous layout, og så er vi super glade. Det næste er en container view, som vi skal have fundet hernede. Den smider vi flux ind, og den skal passe så nogenlunde hertil. Whoopsie. Og så strækker vi den ned. Den skal selvfølgelig også have nogle constraints, og den skal have on-click her, top, right og bottom. Og så samtidig skal den også have en equal width, så vi siger control drag herfra og op til view, og så equal widths. Bum. Så er vi færdige. Så kan vi se, at vi får ud af det en lille boks, og det er faktisk skidesmart, så det bliver separeret lidt. Det jeg har lavet her, det er faktisk underdelen af vores menu. Det er faktisk selve menuen, som vi kommer til at have her, hvor der kommer til at være en lille titelbar heroppe. Så vi smider lige hurtigt et label, for at gøre det lidt flot til allersidst. Vi siger center horizontal en container, så tager den lidt ned, og vi tager også bottom spacing container, og vi siger kategorier. Så ændrer vi lige skriftfarven til white. Super. Så har vi vist det på plads. Det er sådan, at vores menu skal være en table view controller. Det her er en almindelig UI view controller. Så vi klikker på den, og så siger vi delete. Så tager vi vores komponentliste herover, skriver table view, og så smider vi en ny ind. Så tager vi containeren, control dragger og ned til vores nye table view, og vælger den, der hedder embed. Så kan I se, at størrelsen ændrer sig. Så nu har vi en table view controller. Super smukt. Så skal der laves lidt mere her. Vi finder et nyt view. Nu skal vi til at lave forsiden, om jeg så må sige. Så vi smider en ny view herind. Bum. Retter størrelsen til. Således. Vi giver den også lige en lidt flottere farve. Så en fin mørk en her. Giver den nogle constraints. Den skal have en top og en right. Den skal have en højde, og den skal have en equal width med superview. Så er vi glade. Skal vi have endnu et container view. Det her det bliver vores forside. Vi skal lige have den til høj. Vi skal lige have den til at matche sådan nogenlunde. Således. Strækker den ud. Og igen, vi skal have nogle constraints. Her der skal vi have on-click constraint to margin, top, right og bottom. Og vi kan bare sætte equal widths således.
Så er vi glade igen. Super stærkt. Så har vi faktisk vores container view indtil videre, og vi skulle gerne have fået en ekstra boks, det har vi også fået. Jeg smider den lige ned i bunden for at give lidt mere mening. Så ser det super godt ud. Så det her det kommer faktisk til at være vores forside, og det her kommer til at være vores menu. Forsiden kommer til at slide ind og ud, ind foran menuen. Her er vores menu, der kunne jeg godt tænke mig en knap. Det skal være en knap, hvor man kan trykke på den, og så skal menuen åbne eller lukke der. Vi kalder den for menu, sjovt nok. Giver den en hvid farve. Vi gør den lige lidt større, og så ser vi bold, bare lige for at give den lidt lige smukt. Det skal selvfølgelig have nogle constraints, så vi siger trailing, og vi siger også bottom space, og så er den næsten glad. Alright, det var så det. Hernede i vores forside, der vil vi gerne have en lille baggrund, en anden baggrundsfarve, så vi vælger eventuelt denne her. Den er fin. Vi vil også samtidig gerne lige have et label, og det skal jeg nok fortælle jer, hvorfor vi gerne vil have det senere. Vi vil gerne placere den direkte dødt i midten her. Center horizontal og center vertical. Vi vil gerne til gengæld have, at den skal være lidt større. Vi kan lige gå ned og opdatere frames, hvis vi får at være sikre på, at den er der. Alright, vi skal lige ordentligt fat i den. Vi vil gerne have en større størrelse, hvis vi er 25, og den må gerne være bold. Style, bold. Og vi vil gerne have, at farven skal være hvid. Og vi siger update frames. Hvis jeg skulle komme til det. Sådan der. Samtidig så sletter vi i teksten. Det er ikke så flot, der står label. Super smukt. Så har vi også lavet det. Når nu vi alligevel er, så skal man altid huske at give sådan en celle en reuse identifier. Så den skriver vi lige her. Man klikker på cellen, og så cellen, og så over her. Så skriver vi bare cell. I kan kalde den fuldstændig, hvad jeg har lyst til. Jeg kalder bare min for cell. Den skal vi bruge lidt senere. Vi skal også give selve den her view controller en ID, og det skal vi bruge det, der hedder restoration ID. Og det her det kommer til at være vores menu, så den kalder jeg bare for, ikke menu, men menu. Skide godt. Den her over, den kommer vi til at kalde master, skal også have et ID. Og den her oppe, det bliver vores container. Super lækkert. Yderligere skal vi have nogle, det skal være sådan, at man ikke kun skal kunne trykke på knappen for at åbne menuen, men man skal også kunne swipe enten til venstre eller til højre. Så vi skal, og der kan man finde de her swipe gesture recognizers, og den kan man bare tilføje til sin view controller ved at smide den ind i midten. Bum. Vi skal både have en til venstre og en til højre, så vi smider en ekstra ind. Og husk lige at gå op og ændre den ene, sådan at den bliver left. Så vi har en left, og vi har en right. Super godt. Alright, så tror jeg også, vi er ved at være der. Yes. Okay, det aller sidste i den her del af denne tutorial, det er at lave nogle klasser og hooke nogle outlets op til komponenterne. Vi har tre view controllers, så vi skal som end også have 3 klasser. Så vi går ind og siger new file, source, cocoa touch class, trykker next, og nu er vi så på table view controller, så vi skal have en, der hedder en menu table view controller. Create. Jeg trykker command N for at gøre det samme igen. Den her gang skal det ikke være en subclass af UI table view controller, men en subclass af UI view controller. Så skal vi have en container view controller. Alright, og vi trykker create. Og vi trykker command N igen. Og den her, den skal vi kalde master view controller. Så har vi de 3 klasser. Og vi kan flux gå ind i main.storyboard og hook dem op. Så vi trykker på den. Går ind i identity inspectoren. Trykker class, og det her det var container view controlleren. Gør det samme nummer hernede. Det var master view controller, og det samme gør vi herover. Det var vores menu view controller.
Det sidste vi sådan set skal nu her, det er, eller noget af den sidste, det er lige at trykke vores container view controller, gå op i editor, sige embed in, og så i navigation controller. Det skal vi bruge lidt senere, men lige pt, der har den sådan et topbar, den skal vi gerne have fjernet, så vi trykker på den, går her, finder topbar og siger none. Super smukt. Og nu har det hele lige rykket sig en tand, så jeg rykker det lige tilbage igen, så det er lidt mere overskueligt. Smukt, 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 smukt. Det aller sidste i den her del af tutorial, det vil være at hooke de her forskellige ting op i klasserne. Så sådan der. Så vi går ind i Container View Controller og sletter lige det overflødige kommentar. Og det er faktisk her største del af arbejdet ligger. Det var lige lidt for meget. Således. Jeg åbner min Assistant Editor heroppe. Giver lidt mere plads. Trykker her. Recent Files og Main.Storyboard. Nå, her skal vi bruge en del ting, og jeg skal nok komme ind på, hvorfor vi skal bruge alle de her ting. I kan lige starte med at åbne den her. Trykke på View-controlleren, åbne den her, og så kan vi se de forskellige views, der er herinde. Det er faktisk en rigtig god idé lige at navngive dem, så det gør jeg lige. Det her det er vores menu title view. Og det her det er vores menu view. Går virkelig åndssvagt, men det er altså en rigtig god idé og giver lige et godt overblik. Det her det er vores nav view. Og til sidst har vi vores master view. Smukt. Og den her oppe, den kalder vi lige for container view. Det er hele containeren. Smukt. Det vi skal bruge, det er faktisk de 3 nederste her. Dem skal vi bruge som referencer, så dem starter vi med at tage en af gangen. Smid ind. Menu view som reference. Så skal vi bruge vores, den var ikke lige klar. Vores nav view, siger connect, og vores master view. Og trykker connect. Så har vi de 3. Så kan vi lukke den her igen. Det næste vi skal bruge, det er de her gesture recognizers. Dem skal vi kunne bruge, og dem skal vi også connecte. Så vi siger control og drag, og det her det var vores left, kan jeg huske. Så det er left swipe, kalder jeg den. Og det skal ikke være en outlet, det skal være en action. Og hernede skal vi ændre den fra any object til UI swipe gesture recognizer. Tryk connect. Og det samme gør vi selvfølgelig med right. Så vi kører lige på her. Right swipe og action og UI swipe gesture recognizer. Bla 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 bla. Skide godt. Så vil vi også gerne lige hooke vores menu op. Vores knap. Så vi ser menu, tabbed. Det skal være en action. Boom, connect. Så er vi næsten færdige med den her klasse. Eller det er vi ikke helt, men med de outlets vi skal have forbundet. Der er lige 2 ting mere, som jeg skal vise. Og jeg går egentlig lige ind i main storyboard for lige at forklare, hvordan det fungerer. Fordi det er sådan hele essensen. Den effekt vi gerne vil have, det er egentlig at vi har den her container. Og så har vi en constraint herude, der sørger for, at den hele tiden flasker sig op af vinduet, eller af skærmen, eller hvad man skal sige. Og det er egentlig den constraint, vi gerne vil manipulere lidt på. Sådan at man kan ændre det her. Lige pludselig kan man åbne den. Bum. Og så kommer der en menu til syne inde bagved. Så vi vil gerne kunne ændre den her værdi. Og det er egentlig det vi gerne. Så vi vil gerne have en reference til den her constraint der er herude, så vi kan ændre den. Vi kan lige prøve at åbne faktisk. Det kan være det giver meget god mening. Nu har jeg prøvet at trykke på den. Man kan faktisk fange den, hvis man lige holder musen ind over. Se, der begynder den at blinke der. Så hvis man trykker på den, hvis jeg kan gøre det igen. Den er ikke helt glad, men ellers kan man gå ind og finde den her. Horizontal. Det er den her. Så kan man se herover, hvis man går ind under den her, at der er en multiplier. Den har vi leget lidt med, men hvis den der er mere meget interessant, det er den her konstant her. Hvis vi nu prøver at sige 50, prøv at se, så rykker den hele viewet også ud af skærmen.
Hvis vi nu siger 250, endnu mere, får vi ligesom en effekt af sådan en menu, der slider ud til siden. Hvis vi nu siger 400, så er vi der næsten. Så det er den her konstant, vi skal manipulere, men nu sætter jeg den lige til 0 igen, så vi er på standard. Så vi vil gerne have nogle referencer til både den her constraint herude, men også den her menu, den vil vi også gerne overrykke. Så der er 2 constraints, og det er altså det er de 2 øverste constraints, så det skal vi lige huske. Så jeg går tilbage til min container view controller, åbner assistant editor, gør lige lidt mere plads, og så finder vi lige de her constraints, og jeg kan huske, at det var de 2 øverste, så jeg begynder simpelthen bare at sige control og drag, og det her det er vores right constraint 1, og I må altså virkelig gerne give dem nogle bedre navne, det er virkelig nogle sølle navne, men det var lige det, der faldt mig ind. Right constraint 2, så har vi sådan nogle referencer til dem også, så det er super. Og så har vi faktisk alt, hvad vi skal bruge. Den næste del af part 2 af den her tutorial vil simpelthen gå ud på at forbinde det hele, skrive koden, så vi kan få det hele til at spille i en enhed. Inden vi slutter, vil jeg lige prøve at køre vores... det vil jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg vil slutte her, og så ses vi næste gang.